blande i? Jo. Det skal I gøre over på malerpladsen. Det skal I ikke gøre der. Er det sjovt eller? Så sætter du manden ud i stedet for. Det skal hænge ned i aflagen. Det er sikkert meget sjovt. Lad os se, hvad I gør mere ved det. Men husk at læse hele opgaven. Hov, det er ikke malerpladsen derovre. Malerpladsen, det er her, hvor de står. I skal ikke flytte det fra der, hvor de står. Hvordan blander man en kold lille og en varm lille? Ja, hvordan gør man det? Det er ikke. Der bliver den bare sammen for tårne sammen. Hvad er kolde farver? Det er det ikke? Hvad er koldest? Rød eller blå? Det er blå. Ja. Så du putter blåt i? Hov, I må ikke... Hvad er det for noget? Nå, det er garnet, der er rødt. Undskyld. Det er bare helt fint. Jamen, det er jo godt nok. Vi skal passe på ikke få maling andre steder end malerpladsen. Jo. Hvor er billedet? Det er meget klogt at have billedet. Vi skal have billedet. Malte! Du skal hjælpe os til billedet. Ved du hvad, Malte? Du kommer ned på kontoret, du bliver ved med at have det tyggegummi i munden. Det var da utroligt. Hun ser vred ud. Nej, Hun ser sjov ud. Hun ser sjov ud. En næse. Det er godt at tegne store næser også. Altså tegningerne er store. Jeg glemte at skrive, at man gerne må tegne den store. Det må I gerne. Det er godt. Altså sådan nogle. Altså også at tegningerne er store. Tænkte jeg. Det er godt tegnet, den der. Så er en computer og sådan noget. Nej. Det er ikke godt. Du dumpede så. Lad os da lige se, hvad der står i opgaven. Hvad er det for noget maling, du skal bruge? En mørk lille og en varm lille. Jamen, hvad er det for noget maling, du skal bruge? Akvarel. Ja. Er det ikke akvarelmaling? Er det her bord fuld af akvarelmaling? Og er det akvarelpensler? Er det der en akvarelblandebakke? Det står der. Ja, det er det. Det er også det eneste, der er rigtigt. Det skal du se. Der står der akvarelfarve, akvarelpensler. Kan du se det? Du bliver nødt til at vaske det af. Det er jo rigtig ærgerligt. Ej, I må altså ikke stå der med mine papirer og alting. Altså, kan I så komme ned på den malerplads? Kan I så komme ned på den malerplads? Det ser ellers vildt flot ud, det I laver. Men I står lige her med mine papirer. I skal ned på malerpladsen. I må ikke være heroppe. Markus, skynd dig. Men hold op, hvor jeg ser det flot ud. Dårlige sakser. De er blevet brugt til alt muligt andet. Stod der, at I skulle have et A3-karton? Jeg skulle nok have haft et stort sort karton, tror jeg, I skulle have haft. Jeg synes næsten, I skal lave flere billeder, så, fordi de ser da... Der er jo ikke plads til så meget. Jeg ved det ikke. Det må I lige vurdere. Det er godt nok en ny måde at male på det her. Der er en slange, Markus. Tag den så. Meget specielt. Ikke der. Ja, sådan der. Ja, man skal vel ikke ødelægge ansigtet, men det ser sjovt ud. Man kan altid vaske fingrene bagefter. God idé. Og jeg vil lave sådan der. Ja. Ja. Skal vi kun finde et billede af en næse og tegne det alle gruppen? Ja, og så står der noget mere på opgaven, vi skal læse. Det er det samme billede, I laver på, jo. Ej, nu må I holde op. Det var da helt vildt, hvad I har fundet på. I har da bygget videre på opgaven, men de ser da sjovt ud.